Pink slip. Date. Jeg er ankommet til Hamburg. Jeg tog afsted fra Randers ved 1-tiden, og jeg ramte Hamburg ved omkring 7-tiden. Så cirka 370 km på første dagen, og det er gået over alle forventninger. Jeg kom først op og kørte med en i Randers, som kørte hele vejen til Padborg. Og så fra Padborg der kørte jeg med en fyr til Slesvig, og fra Slesvig kørte jeg med 2 unge piger i en autocamper helt til Kiel, og så fra Kiel blev jeg kørt af 2 unge fyre hele vejen til Hamburg. Og da jeg ankom til Hamburg, så sejlede det ned. Jeg siger ikke overvejelse af papirerne. Jeg stod længere blaffet i 40-45 minutter, men jeg havde ikke fået noget at spise næsten hele dagen, fordi jeg har bare taget det ene stop efter det andet. Så jeg søgte hen imod en Subway. Der bliver jeg mødt af en rigtig flink fyr, en sjov fyr bag disken. Så man godt kan se, at jeg har lidt struggles ved at få smidt mine tunge ting, og han kan godt se, at jeg nok er ude af bluff. Så vi falder lidt i snak. Så tilbyder han, at jeg kan komme med ham hjem og sove. Kæmpe lejlighed. Jeg tror godt, der kunne ligge 4 mennesker i den her ting. Og jeg havde jo forberedt mig selv på, at jeg skulle ligge i et lille bitte telt. Klokken er næsten 9:30. Det her det er dag 2. Jeg er kommet rimelig langt i dag. Jeg har måske kørt omkring 600 km. Lige nu er jeg faktisk ikke klar over, hvor jeg er. Jeg prøver lige at læse mig frem til det. Så jeg er syd for Bonn, tror jeg. Sydvest måske for Bonn. Jeg er lige blevet sat af af en mega flink fyr, som faktisk valgte at køre mig en lille smule længere, så jeg kunne få et godt sted at sove. Og han havde nemlig en helt speciel bagtanke med det her. Fordi, hvis jeg nu går herover, så kan I også se det. Grunden til, at han ville køre mig de her 5-10 km ekstra, var simpelthen, at han synes, at jeg skulle opleve det her. Så en mega flot udsigt. På en skala fra 1 til Hilton Hotels. Så er det nok en god 6,5. Måske 7.